Jeg har netop udarbejdet en video med dokumentation af mine placeringer i Google og en introduktion til søgemaskineoptimering, også kaldet for SEO på engelsk, Search Engine Optimization. Men jeg var ikke lige opmærksom, eller jeg blev igen opmærksom på det forhold, at der er altså forskel på, om du er logget ind på din Google-konto, eller om du er logget ud. Fordi Google, det gemmer dine præferencer, når der er, du søger på internettet, når du er logget ind på din Google-konto. Så for at kontrollere og holde de to resultater op mod hinanden, så vil jeg nu udføre nøjagtigt de samme søgninger, som jeg netop har vist i den foregående video, og jeg lægger et videolink ud, som svarer på den video, jeg netop har udarbejdet. Så let's go. Nu søger jeg på nøjagtigt de samme ting, som jeg netop har søgt på i den foregående video. Her har jeg søgt på IT-kurser i Google. Der er 1.870.000 resultater. Her ligger dem, der har måttet købe sig til placeringerne. Og hernede kommer dem, der har opnået dem ved egen kraft, fordi de har kompetencerne og know-howen og har arbejdet for det. Den anden søgning, jeg udførte, det var en søgning på IT-kursus LinkedIn. Og jeg skal lige sige, at dags dato er i dag den 3. april 2013. Der er ca. 592.000 resultater på en søgning på IT-kursus LinkedIn. Her ligger dem, der har måttet købe sig til placeringerne via Google AdWords, som jeg omtalte i den foregående video. Og her ligger igen dem, som har opnået dem ved at have kompetencerne i orden og ved at have arbejdet for det. Så søgte jeg også på Picasa 3.9, det gratis billedorganiserings- og redigeringsprogram fra Google. Og jeg har her søgt på internet, og Picasa bliver jo som sagt udgivet af Google, så det er jo helt naturligt, at Google ligger først her. Ud af de ca. 3.360.000 resultater ligger Google på 1., 2. og 3. pladsen. Og her kommer jeg så med min 4. plads med min afspilningskanal om Picasa 3.9 ud på min YouTube-kanal. I den foregående video søgte jeg på videoer, så jeg går lige op og klikker på menupunktet mere her og klikker på videoer. Og her ligger igen min YouTube-kanal med en afspilningsliste om Picasa 3.9 på dansk. Og så kommer der jo et andet resultat her ude på YouTube. Og når vi så scroller ned i siden her, så kan jeg se, at jeg ligger ganske pænt repræsenteret her på side 1 i Google. Og det er jo ligesom det, som søgemaskinen det handler om, optimering det handler om. Det handler om at komme op og ligge på side 1 i Google. Før jeg har udført de her søgninger her, der er altså logget af min Google-konto. Jeg har slettet min internethistorie og min cookies, og jeg har koblet min forbindelse fra Google Chrome, altså Googles browser, til min Google-konto. Den har jeg frakoblet, for at undgå, at jeg forvansker søgeresultatet her. I øvrigt så kan jeg måske hævde, at når nu jeg har så massivt mange resultater på side 1 i Google, så skulle det være besynderligt, at søgeresultaterne vil afvige stærkt fra hinanden. Men det kan forekomme. Og du vil derfor nogle gange kunne opleve, at det du ser i videoer, som vi har vist i videoer, når folk sidder og søger, måske ikke er det samme søgeresultat, som du selv får, når du søger i Google. Men for at gå videre i teksten her, så søgte jeg i den foregående video også på mit domænenavn Third Wave. Og der er 1.070.000 resultater. Og igen ligger min hjemmeside først i Google. Og jeg er altså ikke logget ind på min Google-konto. Jeg har slettet min internethistorik, og jeg har også brugt et program til at rense ud i efterfølgende og rense ud i på min computer med imidlertid internetfiler osv. Den sidste søgning, jeg udførte, det var på Google Apps and Picasa. Det var for at gøre det lidt sværere for mig selv, så ikke det bliver så dansk og mindretalsagtigt. Vi må nok se i øjnene, at dansk aldrig slår igennem som verdenssprog. Det er der sikkert mange, der er glade for. Så jeg har søgt her på Google Apps og and Picasa. Der er ca. 11.700.000 resultater. Og helt naturligt kommer Google på førstepladsen, på andenpladsen, og så kommer min hjemmeside her, Google Apps and Picasa, kommer på tredjepladsen. Så nu er det altså op til dig, som ser, at gå ind og vurdere, om hvorvidt den første video viste et forvansket resultat og holdt det op imod de søgninger, jeg har udført i denne video. Som sagt,
Jeg lægger selvfølgelig denne video ud på min YouTube-kanal og lægger den ind som et svar, et videosvar på den foregående video, jeg har udarbejdet, som handlede om søgemaskineoptimering. Hvad er det? Og hvis ikke du ser den første video, så kan jeg kort sige, at søgemaskineoptimering, SEO, Search Engine Optimization, det handler kort og godt om at komme op og ligge i toppen af poppen i Google. Alle andre søgemaskiner er sekundære, tertiære og ude i galaksen. Fuldstændig ligegyldige. Det er Google, der er mastodonten inden for søgemaskiner. Så jeg håber, at du har fået indtryk af, at dels at der kan være nogle forskelle på, om du er logget ind på din Google-konto, om du er logget ud. Og jeg har som sagt, før jeg lavede den her video, skyllet ud, renset ud i min cookies, altså de små tekstfiltre, der bliver downloadet til din computer, når du er på nettet, og som har den funktion, at du for eksempel kan blive mødt af en velkomsthilsen. Og jeg har slettet alle midlertidige internetfiler med et program. Og den sidste søgning, jeg udførte, det var på mit eget navn, en såkaldt ego-surfing. Og det kan også være gavnligt en gang imellem for at se, hvad internettet har på en. Så jeg søger nu på mit eget navn her. Bum. Og ja, sidste gang, da jeg søgte på mit navn, der mener jeg, at der var omkring 53.000 resultater. Ja, det er omkring, så det er sådan stort set det samme. Men man kan så også hæve det, at når man har så massive resultater i Google, som jeg så har her på mit navn her, 54.900, så er det måske lidt underordnet, om der er 20 farerne til. Fordi hvis jeg går op på side 10, og der er 10 resultater på hver side her i Google, ja, så giver det jo selvfølgelig 10 gange 10, det er 100, og så fremdeles. Så jeg er nu på side 14 her, det er stadigvæk mine resultater. Jeg går til side 18 nu. Det er stadigvæk mine resultater. Og jeg nu går til side 22. Så det er stadigvæk mine resultater ud af de 54.900. Og så kan du så dividere det her antal med 10, for at finde ud af, hvor mange sider der er. Selvfølgelig kommer en del af resultaterne fra mine aktiviteter på sociale netværk, og hvis jeg har været inde og kommentere på forskellige emner rundt omkring på internet. Så husk, at der er altså mulighed for, at du får et forvansket søgeresultat, når det er, at du er logget ind på din Google-konto. Og som sagt, så har jeg også ophævet forbindelsen fra Google Chrome til min Google-konto, før jeg lavede den her søgning. Så nu er det op til dig at gå ind og kigge på kritiske briller på det første søgeresultat, holde det op imod det andet søgeresultat, og så vurdere, om kan det nu virkelig passe, og ham der, Frank Skib Jensen, han kan noget med søgemaskineoptimering. Svaret, det ligger ude på Google. Find selv ud af det.